På neonatalafdelingen på Glostrup Hospital er 15 for tidligt fødte børn smittet med stafylokokbakterier. Foreløbig er ingen af børnene blevet syge efter det alvorlige udbrud af stafylokokker, men på hospitalet tager de ingen chancer. I dag gik et norsk bakteriebekæmpelseshold i gang med at rense afdelingen. Neonatalafdelingen på Glostrup sygehus her til eftermiddag. De for tidligt fødte, der normalt ligger her, er flyttet til en anden afdeling. I stedet er maskinerne rykket ind. De skal dræbe alle bakterier. Siden 8. august har afdelingen været lukket for akutte indlæggelser. Men det er rigtig ærgerligt, fordi det er en vanskelig infektion at bekæmpe, og det er jo egentlig meget nødt ser i hospitalsystemet. I alt er 15 børn blevet smittet med stafylokokbakterier. De børn, som har været ramt af den her infektion, har jo ikke været yderligere syge, kan man sige. De er ikke blevet mere syge af den her infektion. Så forældrene skal som sådan ikke være bekymrede. Stafylokokbakterierne spreder sig nemt og hurtigt, ofte til svækkede personer, i dette tilfælde altså til for tidligt fødte børn. Men mange mennesker kan bære de gule stafylokokker uden at blive syge. Stafylokokker er nogle bakterier, som ca. 20% af befolkningen faktisk har i deres næse. De gule stafylokokker, det er dem, vi taler om her. Og en lille undergruppe af dem hedder MRSA-bakterier, og de udmærker sig ved, at de desværre er lidt mere resistente. Det vil sige, at de er uimodtagelige for mange antibiotika. Sundhedsstyrelsen har udarbejdet vejledninger for netop at undgå spredning af de resistente stafylokokker i Danmark. De gule stafylokokker er almindelige i store dele af verden og derfor svære at holde væk. Vi må se på, om der er noget, vi skal gøre anderledes i fremtiden, men på det tidspunkt tror jeg ikke, vi kunne gøre noget anderledes. Vi følger jo de hygiejniske forskrifter i vores hverdag, som vi skal. Og alligevel så er infektionen altså kommet ind på afdelingen, så jeg tror ikke, vi kunne gøre noget anderledes. Det norske firma garanterer, at alle bakterier er dræbt, når afdelingen åbner igen på mandag. Det bedste middel mod spredning af stafylokokbakterien er at vaske hænder ofte.